Lykkes mosekyllingen fra Le Landes i Frankrig er et sandt varemærke og den første fødevare til at få Label Rouge-stemplet tilbage i 1965. Hemmeligheden bag: fuld frihed. Kyllingen lever frit i skovene omkring Le Landes og opdrættes på en måde, der er helt uden sidestykke på verdensplan, og som flere generationer af kyllingeavlere med stolthed har viderebragt i årtier. Denne fjerkræsrace er robust, langsomt voksende og let genkendelig med sin nøgne hals og lette fjerdragt. Kyllingens tynde skind giver en enestående god smag og sprødhed. I Le Landes sætter vi en ære i at passe godt på vores fjerkræ. Dyrevelfærd er en del af vores DNA. Husene, som kyllingerne bor i, er ventileret, og fordi der ikke er nogen indhegning, har kyllingerne adgang til den fri natur og kan færdes frit i et fredeligt miljø. Kravene for Label Rouge følges til punkt og prikke. Kyllingehusene er mobile. På den måde kan kyllingerne udfolde sig på forskellige områder, og naturen regenererer. Kyllingerne lever primært af GMO-fri majs fra området, samt naturlig føde fra skovbunden, som kyllingerne finder på deres daglige gåture i skoven. Det tager 3 gange så lang tid at opdrætte en Lykkes mosekylling sammenlignet med konventionelle kyllinger. Det betyder, at kyllingerne kan følge deres naturlige udvikling og udfolde deres potentiale både fysisk og sensorisk. Og slutresultatet: et sundt dyr med fast og velsmagende kød. En kulinarisk nydelse værdsat over hele verden.